Først og fremmest spørgsmål, så er det, og jeg er i dag, så er det min første, eller min anden på den kanal, og jeg vil lave en lille vlog, hvordan min dag, der skal være i dag, fordi klokken, den er lige lidt i et, 2 minutter i et, og jeg skal til at gå ned i alt, jeg køber og spise, så ja. Og så vil jeg lige hurtigt sige tak for den gode respons på den sidste video, jeg lavede, så ja, I får lige hurtigt et billede af, hvordan det er. Det ser ud, så ja, vi ses lige om 2 sekunder. Jeg skal, vi kan lukke lidt til min computer, så kan I se, hvis vi har klukket 12 visninger. Ja, jo, 12 visninger. Ja, jeg er lige skruet. Så kan I lige hurtigt redigere, men det kan være ikke endnu. Så kan I se, 7 likes, men ikke. 7 likes og 12 visninger. Og så skal vi lige holde på kanalen igen. Og jeg har 8 følge indtil billeder. Jeg synes faktisk, det er rigtig godt klaret. Sådan, hvor det for en uge siden. På en uge har vi sendt for 8 subscribers, så ja. Jeg lukker lige hurtigt computeren ned hurtigt. Og ja. Tænker jeg, at vi lige hurtigt, hvis jeg skal ned og købe noget at spise, så ja, vi ses på vej ned og gør mig klar. Så skal vi på vej for den. Så hold den til skuddet på. Jeg kan også på en måde sige, at det er Gomes køkken. Jeg hedder rigtig Marcus Gomes. Eller, ja, Marcus Gomes, det er det, jeg rigtig hedder. Men jeg kalder den bare for ham der Gomes, bare fordi jeg kender. Og fuck, det regner. Min linse bliver fucking helt våd, tror jeg. Nå, vi ses bare, når vi kommer hen i Aldi. Så er det ikke kommet hurtigt. Lille kram, jeg har det lige inde, så det er fuck, jeg ikke helt, hvad jeg skal spise. Jeg ved ikke, hvad jeg skal spise. Ja, det går nok. Skal jeg finde det? Jeg synes slet ikke, jeg er så købe ellers. Roadkill. Det er den. Jeg skal tage en af blabba. Blabba er altså de bedste. Vi skal ikke på. Jeg tager bare sådan en. Så går vi op til kassen. Så fik vi skulle købt alle tingene. Det blev 51 kroner for. Lidt. Jeg tror faktisk ikke, det var så meget. Det er fordi to. Den der brugte endnu til sidst, den kostede 10 kroner. Det skal også være det godt, ikke? Men i hvert fald, vi døde lige hurtigt. Vi har lukket noget mad. Så til at spille FIFA eller et eller andet. Jeg tænker nok, at det er fint. Og så, ja, så, så tænker jeg mig at vende tilbage senere. Når jeg skal til fodbold, når jeg er på vej hjem, eller et eller andet, eller skal lave noget hyggeligt. Eller bare, ja. Hvis vi skal noget, så vi ses lige, når jeg kommer op til at lave maden. Så vi ses. Bra. Så jeg får ja. Jeg er lige, som I kan se, jeg er lige i gang med.
Ja, så for de små rundt og sådan noget. Så tænkte jeg at lave en lille hurtig sådan aktiv timelap, men det går bare ekstremt hurtigt, så vi ses lige om 2 sekunder, når jeg begynder timelap. Vi ses. Hej. Så jeg har fået lavet min pandekageagtige ting. Og kæft, jeg brændte mig også for meget. Og jeg tabte også en, så I kan se det dernede. Jeg tabte en, så den var nødt til at smide ud. Men nu er det tid til at lave burgerne, så ja. Vi ses bare, når hele maden den er færdig, så ja. Vi ses, hej. Så jeg folkens, jeg blev færdig i måleriordskudspersonen. Men jeg folkens, jeg blev færdig med maden. På lige hvor jeg kigger af det her. Kan I se burgeren, det der? I kan nok se, der er kun én pandekage, de der ærgtige ostepandekager. Men det er smag på den ene. Jeg tror nok, i min alder, eller... Ja, så skal man nok spise 2. Men jeg kan mærke, at jeg ikke kan spise 2 af dem der. For jeg prøvede lige at smage lidt på den ene. Åh, kæft, det var bare en ret fedt bombe. Men ja, så pludselig at jeg kan spise det der, så tror jeg ikke. At jeg kan spise 2 af dem der. Så var også nogle blowkill, som bare tænker at drikke af sådan. Bare skimmer resten til senere. Men jeg vil sige tak, fordi I så med til videre. Så der, jeg vil afslutte den af senere, hvor jeg for eksempel så også skal tage fodbold. Så får jeg nogle klip, hvor jeg slår fodbold eller sådan noget. Eller bare lidt, eller bare på vej derhen, på vej hjem. Og så tænker bare, så ja, men vi ses bare, til vi når, at senere hen på dagen. Ja, vi ses. Hej, hej. Ja, folkens, så det kommer, jeg tror ikke, det kommer til at komme mere af den her vlog i dag. På grund af, at det sådan ikke kunne noget hukommelse tilbage, og så også kommer til at overføre det, så jeg kan lægge det op. Også det, til mit, hvad det hedder, når jeg er jo et redigeringsprogram, så ja. Måske hvis jeg ikke sidder sådan lunket fucked up sted. Jeg sidder bare lige ude på min altan hurtigt. Jeg kan se det sådan. Så ja. Så tak fordi I ser med i den her video. Håber vi lige like, subscribe, del, kommentere og det hele. Super fedt, så ja. Vi ses. Hej hej.